næste stykke tid. Hvordan bliver det? Ja, det bliver fint at spille lidt kampe. Det har man jo savnet selvfølgelig. Men på den måde det sker ikke det mest sjove selvfølgelig. Men så er det. Det er målmanns, hvad skal man sige? Når det sker for målmanns, så sker det tit i skader eller i røde kort. Så. Nej, så jeg er bare glad for, at jeg skal spille kampe, selvfølgelig. Ja. Og det er også en chance for at bevise dig, at du er helt, helt klar på at bevise over for Torup, at du måske kan holde Grabara ude. Ja, altså efter Camus sidste sæson, så er det svært at slå næsten med alle rekord han slog og sådär. Men jeg skal bare gøre det så godt jeg kan og forsøge at hjælpe holdet så meget som muligt. Og så får vi se når Camille kommer tilbage med fra sin skade. Så jeg skal bare gå ud og nyde det og virkelig glad for, at jeg skal få spille lidt kampe. Og der er også udsigt til noget Champions League-fodbold. Hvordan bliver det for dig? Nej, men det bliver spændende selvfølgelig. Nu skal vi bare tage os dit først, så tager vi det da. Men det bliver spændende selvfølgelig. Du har meget god erfaring i Champions League. Bliver det ikke en stor oplevelse at komme tilbage der? Nej, jeg har haft i Europa League har jeg haft god erfaring, men ikke i Champions League. Men, nej, det er Europa League. Ja, præcis. Så, men Europa League-kampene har jeg god erfaring. Men Champions League har det været rigtigt nice at få spillet også. Men Kalle, du har været anden keeper nu i et stykke tid på nær nogle få indhop, og har jo ser det ud til forlidet dig med det. Så lige pludselig står du og skal spille Champions League-kvalifikationen. Hvordan er det sådan der med et knips pludselig at være så voldsom på? Nej, men så er det ofte for en målmand. Altså, du har en position, du fighter som, og som jeg sa, Camille gjorde en fantastisk sæson sidste år, så. Og det var bare at forsøge at knokle på træning og holde med Vilio. Og selvfølgelig mangler man lidt kampe selvfølgelig, men ja, nu er det som det er. Og jeg fik nogle reservskampe, jeg fik nogle powerkampen og altså så her sidste sæson. Og, så ja, jeg tror det træningsmæssigt er jeg i god form, og jeg mangler lidt kamprytme. Men det håber jeg får nu. Tror du, det bliver et problem, eller at du lige skal spilles varm? Nej, altså jeg synes, det var en god og rolig start mot Aalborg. Jeg havde ikke så meget at lave, men så det var en god start. Så nu får vi et par gode træninger, og så kører vi mot Viborg her på søndag. Så nu. Hvem havde de højeste odds på FCK i sidste sæson? Det var igen Unibet. Og husk, højere tilbagebetalingsprocent betyder højere odds.